Snekkersten Skole er, når vi kigger på elevtal og personaleantal, en rigtig stor skole. Det giver fantastiske muligheder for at lave undervisning på højt niveau, men det giver også mulighed for, at vi kan lave den lille skole i den store skole. Her på skolen er vi optaget af, at alle elever bliver så dygtige, de overhovedet kan. Derfor stiller vi høje krav til os selv. Vi stiller ikke kun høje krav til os selv, vi stiller også høje krav til eleverne og også til forældrene. Når man går rundt på Snekkersten Skole, vil man opleve, at der er en masse forskellige elever. Der er en mangfoldighed af forskellige elever med forskellige baggrunde. Vi synes, det er en kæmpe styrke, vi har, at vi er så forskellige, og vi bruger den, når vi udvikler vores skole. Glæde, engagement og nysgerrighed er vigtige værdier for os på Snekkersten Skole. Så når vi ser eleverne, ser de glade, når de starter i 0. klasse, så er vi optaget af, at de er lige så glade og optaget af at lære, når de går ud af 9. Glade børn lærer noget.